Ja, hallo. Og velkommen til mit ballonshow. Som I kan se, der er mange balloner på gulvet. Jeg vil springe dem alle sammen, hvis jeg kan. Og hvor er min saks? I må vælge, hvorfor jeg skal begynde. Den grønne. Som en gul. Det er flot. Den tætteste gul mod mig. Det kan man ikke se på kameraet. Nu er jeg ligeglad. Grøn. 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 Jeg tror, det er den eneste grøn. Fedt ud. Den blå ved siden af dig. Ja, den der. Ja, den der. Det er meget, kom nu. Kan du høre det derfra? Så luk døren. Nej, det er mig. Nu gør jeg det. Det var simpelthen. 1, 2, 3. Jeg er med. Nej, nu kan vi ikke se mere. De der er dumme. Kan jeg stoppe det? Kan jeg stoppe den her lille grimme kasse. Den er ikke grim. Den er faktisk grim. Og nu er det en lille tur. Oh my gosh. Det er den gul. Nej, jeg kan ikke se mere. Du ligner en kylling. Okay, nu presser jeg. Okay. Den gang er det en helt anden måde. Pres. Okay. Det er så fedt. Det hjælper faktisk. Hvad? Oh my god, det gik ondt. Nu skal du kaste dem. Op i luften! Hallo! Ej, mand. Det giver mig det sidste. 3, 1 til videre, som der er 5. Hallo, det er land. Det er land her. Okay. En afgang til den gule. Mit hoved. Han har prøvet at være lidt, Jane. Oh my god. Dum dum. Det er dig, Heidi. Så lander vi lampen Det er mig. Nu er det din. Det er for dig. Den er også som den der. Nu bliver du også nødt til at gemme, Lena. Der har bundet den. Ej, jeg vil se Alex. Det er mig. Ja, Heidi. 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 Nej, sgu da ikke. En af dem er Mathias, og 3 af dem er Heidi. Det er bare dig, der ikke kan finde at springe dem. Jo, jeg kan godt! Der er ikke flere, vel? Jo, kun dem derovre. Det er da også dumt. Nej, det er ikke her! Jeg tror også, det vil blive ved med den her. Det er min. Så læg den ned og spring den den her gang. Ja. Ja, det er Hvad? nu er det de her. Jeg prøver igen. Så hårdt jeg kan. den rører op i planten. Nu er det vildt hårdt.